Detailhandel er et centralt omdrejningspunkt for millioner af danskere, som dagligt får dækket deres forbrug med varer fra leverandører fra hele verden. Dagligvareleverandørerne er et kommercielt interesseselskab for virksomheder, som leverer produkter til den danske detailhandel. Dagligvareleverandørerne, også kaldet DLF, arbejder proaktivt med at italesætte vigtige emner, som er kommercielt vigtige for vores medlemmer. Vi tror på, at de etiske spilleregler, Principles of Good Practice, kan skabe de rette rammer for et styrket forbrugerfokuseret samarbejde og arbejder på at indføre en frivillig ordning, båret af dialog og samarbejde mellem leverandører og detailhandlen. For at fremme effektiv samhandel, sikkerhed og dermed mere effektive købsbeslutninger hos forbrugerne, arbejder vi i DLF hele tiden på at identificere branchestandarder, forbedre produktdatabaserne Datas og Foodsam-databasen og meget mere. For at bidrage til dialog og til vidensdeling mellem vores medlemmer, afholder vi jævnligt over hele landet arrangementer, hvor vores medlemsvirksomheder deltager. Her er der mulighed for at få en finger på pulsen i forhold til markedssituationen, få ny inspiration fra aktuelle foredragsholdere og netværke med de øvrige aktører i branchen. Vi afholder årligt netværkstræf, hvor ca. 20 forskellige grupper med over 300 deltagere inden for dagligvarebranchen mødes og skaber personlige netværk, sparer og erfaringsudveksler. Udover at afholde arrangementer, er vi i DLF opmærksomme på løbende at holde vores medlemmer opdateret med værdifuld information gennem vores kommunikationskanaler. Vi laver gennem året analyser, der bidrager med indsigt til gavn for vores medlemmer og kommunikerer løbende nyt via vores mange kommunikationskanaler. Dette omfatter blandt andet vores hjemmeside, nyhedsbreve, interaktive e-magasiner og meget mere. For at bidrage til kompetenceudvikling hos vores medlemmer, formidler vi kontakt til rådgivende virksomheder inden for branchen. Gennem DLF's partnernetværk kan vores medlemmer på vores website følge med i, hvilke kompetencer virksomhederne tilbyder. Vi giver også vores medlemmer mulighed for at oprette stillingsopslag online på vores website. DLF Jobposting er unik for branchen, da jobopslagene målrettes knivskarpt mod majoriteten af den danske dagligvarebranche. Vores ambition er, at virksomhederne dermed modtager flere kvalificerede jobhenvendelser og dermed oplever en mere effektiv rekrutteringsproces. DLF arbejder for et fair og innovativt dagligvaremarked til gavn for de danske forbrugere. Fair konkurrence, et effektivt marked og rimelige vilkår for innovation giver forbrugerne et bredt udvalg af dagligvarer i høj kvalitet til gode priser. Besøg os på www.dansk-dlf.dk